I sommer var jeg ude at besøge Niels i Køge. Niels er subscriber til mig. Han følger med på mine videoer. Han følger også med på nogle af mine kammeraters videoer. Eller på deres kanaler, selvfølgelig. Ja. Tak, Niels. Det er pænt af dig. Og det var ret hyggeligt. Det var rigtig hyggeligt. Og så siger han, hey, jeg har forresten, hvis du er interesseret, så kan du komme med os. Og så gik vi om i et skur, han havde om bagved. Og der står så den minitraktor. Det ved I selvfølgelig godt, det er det andet. Men der står den minitraktor, som vi skal se på i dag. Hvad jeg kunne finde ud af, så er det den tredje model. Ja. Så ja. Men skal vi ikke bare få noget live action, og så... Så se, hvad der skete den dag, hvor jeg var ude og besøge Niels og snakke med ham og få en masse gode historier. Og ja, det var bare hyggeligt. Kig med.